Jeg har kørt flere gange, jeg har kørt 100.000 km. Ja, det er den samme årsag. Ja, jeg har faktisk kørt 100 km fra før jeg fik gassen. Men altså, er det kun sådan noget på forhånd, at det her? Nej, jeg har kørt. Du kan da lukke her, der har det været inden. Der er nok helt vejen inden. Nu prøv at se, det ryger der sag, ikke? Bare jeg er ude at køre. Og anlægget er lavet under krigen. Det er ikke noget, jeg har lavet. Det er lavet under krigen, og der er en, der har kørt med det på en nemt under krigen. Thank you.
Daterede den bagud, sådan så ting, man havde gjort 3-4 år tidligere, pludselig var ulovligt. Og det, mine damer og herrer, er et træk, jeg ikke kan finde andet ord for, end en ren og skær svinestreg. Jeg synes ikke, at vi behøver at hænge medaljer på brystet af de gamle frikorpsfolk, men vi har, når alt kommer til alt, ikke været helt rimelige over for dem i vores behandling af dem. Når de har oplevet sådan noget som det her, så kommer de hjem med de samme traumer og psykiske ar, som man gør, hvis man har deltaget i en del som et anden krig. Nu vel, bagefter besluttede vi os til, at det var ikke en retfærdig krig. Jeg antager, at en del af jer, ligesom resten af Danmarks befolkning, kører rundt med den lille gule sløjfe på bilen, hvor der står støt vores soldater. Nu vil jeg meget kraftigt understrege, at jeg ikke på nogen måde drager sammenligninger mellem dagens danske soldater i dag og medlemmerne af Frikorps Danmark. Men jeg kan ikke dybe mig for at påpege, at vores krig i Irak, den er uden nogen som helst diskussion eller tvivl blevet erklæret ulovlig. Betyder det, at vi skal opsige vores støtte til de danske soldater, der kæmpede den? Nej, selvfølgelig gør det ikke det, men det er værd at have i baghovedet, når vi forholder os til de folk, der kæmpede på Østfronten. Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland
Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Herre London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og Danmark har overgivet sig. Duncan, Dalmer, Arnold, Bruce, Fatima, Sally, Tristan, Pan, Samuel, Ellie, Dora, Dine, Edmund og Axel. Det var en særmelding. Vi gentager. De allieredes øverste hovedkvarter meddeler. Alle de tyske styrker i Nordvest-Tyskland, Holland og Danmark har overgivet sig til Feltmarschall Montgomery. Overgivelsen bliver effektiv kl. 8 engelsk sommertid i morgen. Kl. 8 engelsk sommertid er det samme som dag. Overgivelsen dækker også Helgoland og de britiske øer, men som sagt før ikke Norge. De eneste tyske styrker, som stadig befinder sig i kamp, er de styrker, der nu står i Tjekkoslovakiet og i Norge. Må jeg have lov til at slutte med, at denne aften, den største aften for jer hjemme, også har været den største aften for os herude. Vi tænker på jer hjemme, og vi glæder os til snart at ses igen. Denne hilsen må jeg nok have lov til at omfatte alle danske uden for Danmark. Og så slutter vi med nationalsangen. Yeah.
Tysker tysk! Besættelsesmagten, de har en lang fodtur for sig, de der grønklædte banditter. Lad os sende dem en hilsen med på vejen. Pff. Se, i kølvandet på befrielsen, der fulgte jo det store slagsmål. Der var et regnskab, der skulle gøres op. I eftertiden, der har i de senere årtier været en forestilling om, at det gik måske ikke helt fint til. Måske var man ikke helt nok nøjeregnende med, hvordan man egentlig greb retsopgøret an. Der var de arme tyskertøser, som blev hånet, ydmyget og plaget og pint. Der var tilfældige arrestationer, og indimellem også af folk, der måske strengt taget ikke fortjente det. Det er selvfølgelig sandt nok, det er rigtigt nok, men det er også en del af billedet, at for det første, så er det fuldt forståeligt. 5 års undertrykkelse og angst har skulle lukkes ud. Befolkningen har kogt over af retfærdig harme over besættelsesmagten, og i sådan en situation, så er der altså ikke plads til de finere nuancer. Og så hører det også med til billedet, at så meget var det altså heller ikke. I Danmark gik det faktisk i det store hele ordentligt og pænt og hæderligt til. Mange af de arrestationer, der fandt sted, de fandt faktisk sted af præventive hensyn. Man tog folk i forvaring for at forhindre pøbeloptøjer i gaderne, for at forhindre, at befolkningen tog retfærdigheden i egen hånd. Så alt i alt, så er det ikke i meget vid udstrækning, vi behøver at skamme os. Danmark havde markeret sin afstand til fascismen. Vi holdt ikke med Hitler, det sagde vi klart og tydeligt. Og det siger vi stadigvæk. Vi tager stadigvæk afstand fra fascismen. Eller gør vi?
Fascismen i dag er nemlig ikke den form, den havde dengang. I dag, der skal vi ikke frygte grønklædte soldater, der kommer myldrende sydfra. Vi behøver ikke frygte hagekorsbanner ophængt i de danske flagstænger. I dag skal vi se et helt andet sted hen for at få øje på fascismen. Fascismen er her nemlig stadigvæk. Den er bare flyttet ind, hvor den er rigtig, rigtig svær at få fat i. Den er flyttet ind i os selv. For ikke særlig længe siden var der Røde Korsindsamling herhjemme. I den anledning så jeg et opslag på Facebook. Et opslag, som jeg så delt rigtig, rigtig mange gange. Opslaget lød på, at vi har pensionister, der lever af kattemad, vi har hjemløse, vi har arbejdsløse herhjemme, vi skal ikke støtte Røde Kors. Jeg gav ikke en krone, og det opfordrer jeg også alle andre til. Det stod der i det her opslag, det er altså ikke noget, jeg står og siger. Og så sluttede opslaget oven i købet af med, jeg tør vædde på, at 90% af jer ikke har modet til at dele dette opslag. Nej, kære venner, det var ikke mod, der manglede, det var viljen. Det her er nemlig den rene og skære fascisme. I et land, hvor vi har overskud til at hisse os op over mangel på dumme dyrekort. Hvor alle børn har deres egen iPad, og hvor der næsten er flere biler, end der er borgere, så kan vi simpelthen ikke tillade os at sige, at vi er for fattige til at hjælpe. Man behøver ikke støtte alting. Jeg giver heller ikke penge til alle de indsamlinger, der er, men automatisk også tage afstand fra det, og endnu videre opfordre andre til det samme. Det er i virkeligheden en skygge af fascismen. Og nu er vi bare på Facebook. Et andet opslag, jeg så, handlede om, gudskelov, nu er der druknet 700 flygtninge i Middelhavet. Det er en glædens dag for Danmark, for så er der 700 mindre nassemunde og mætte. Det, kære venner, er fascismen. Fascismen i dag, det er selvtilstrækkeligheden. Det er, når vi sætter os ned og har ondt af os selv, og synes, det er så synd for os. Vi er et lille, fattigt land. Fascismen, det er, når vi bliver selvtilstrækkelige. Når vi ser ting som dem og os. Når vi nægter at have overskud til at give en hånd med, så er det i virkeligheden fascismen i dag. Og det, gode folk, det er det, I skal passe på. Det er ikke Hitler, han er død. Vi behøver ikke være bange for fallerede klatmalere med en skovsnegl under næsen. Det er slet ikke der, faren ligger i dag. Og med disse ord, så kan vi jo ønske hinanden tillykke med befrielsen. Vi klarede 5 forbandede år på en eftermiddag. Det er jo da meget godt gået. Vi har ovenikøbet klaret det 2 gange, for vi blev også besat i går. Dermed kan jeg næsten garantere, at besættelsen er overstået for denne gang. Danmark er atter frit. Tusind tak for jeres opmærksomhed, og have en rigtig god dag.